Hej så, velkommen. Denne her video bliver lidt hurtig. Det er i dag den 23. december, så det er dagen før jul. Og vinker lige til naboen. Jeg står lige her, hvor det langt om længe er lidt sol. Vi havde noget sol i går, så det viser jeg lige noget statistik på. Og så har vi lidt sol nu, kan man sige. Så I får lige at se, hvordan det ser ud her i december måned. Jeg lavede jo også nogle af de her videoer sidste år. Jeg synes umiddelbart ikke, at der har været så meget sol her den sidste måneds tid efterhånden, så jeg kan lige prøve at vise statistikken bagud. Det er jo ikke for hele måneden, men så kan I se, hvordan det ser ud her i de mørkeste måneder, som jeg også lavede sidste år, som sagt. Lige nu, der tror jeg, at jeg laver omkring 2,5 kilowatt på taget. Så I får lige at se, hvordan det ser ud. Klokken er 12, og solen den står kun lige hen over naboernes tag her, så der er ikke særlig meget sol, selvom skyerne de ikke er så tykke. Så solen, jeg vil sige, den står op sådan cirka herude, ser det ud som om, altså den kommer meget fladt hen over himlen her. Så går den sådan henover, og den kommer sådan lige op og strejfer hen over taget. Så hvis man kigger her, den kommer sådan lige op over naboens tag her. Så det er altså ikke særlig meget sol, der bliver lavet. Men prøv lige at vise. Så det er altså den 23. december. Og forholdsvis blå himmel for en gang skyld. Det har virkelig været et, for at sige det rent ud sagt, direkte vejr i lang tid nu. Altså virkelig. Det er sådan noget med 100 til 300 watt-timer om dagen. Nogle gange 1 kilowatt-time, måske 2, hvis jeg har været heldig. Så der har virkelig ikke været særlig meget sol. Jeg synes, sådan uden at lægge hovedet på blokken, at der blev lavet måske sådan 3 kilowatt-timer hver anden tredje dag sidste år. Måske op til 12. Og det kan jeg jo egentlig også lige sige, at for mit solcelleanlægs vedkommende, der er det op omkring en 10-12 kilowatt-timer på de bedste dage. Og det gør lige, at batteriet når sådan 90% eller sådan noget. Det kan simpelthen ikke lades helt op på solen. Og nu kan jeg jo alt det der med at lade op fra elnettet og sådan noget, det kan jeg jo se i mine tidligere videoer, men altså solen den har meget, meget svært ved at generere nok strøm til egentlig at lade batteriet helt op. Så jeg lader heller ikke bilen. Jeg er i gang med at lave en video om det her med en opfølgning på laderen, og hvad kan man sige, hvad der er godt og hvad der er skidt ved den, så man lige kan få et indtryk af, hvad der egentlig skete med den siden sidst. Så det var egentlig en hurtig video. Jeg viser jer lige noget statistikker. Som sagt, I får lige månederne, og jeg kan måske også hive sidste år ind, og så kan vi se, om der egentlig er forskel. Så en lille kort video om solen her i jul. Til jul hedder det jo. Den 23. december, og klokken er jo, som jeg sagde tidligere, 12. Så have en god dag, god jul, godt nytår. Hej.